Hejsefolkens højrefolkens lærerfolkens den korte folkens. Ja, det er Frederik her igen. I dag der spiller jeg så med AT, fordi at Mikkel her gerne vil spille det, ikke om Mikkel? Ja! Ja, det er sådan lidt pattebart. Så Mikkel her har lavet en lille babybane, ikke, som vi lige skal prøve, ikke? En babybane. Fed bane. Og så ja, og så skal vi lave stunts med den her lille mand, og ellers skal vi sådan set ikke andet. Men lad os komme i gang. Det var lige med. Mikkel! Ja, hvad? Sød Bose, kom her. Ja, jeg er klar. Klar. 3, 2, 1, kør! Og lad os se, hvordan det bliver. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Guld! Jamen. Ja. Vi fandt en vinder og guld. Så er det? Så er det sådan der. Der var en lille babybil der. Det ser jo lige igen i slow motion. Nu får de i slow motion. Men damer. Prøv at se her. Nu skal I se det virkelig fedt. Lad mig køre hurtigt. Der. Wow. Kan I se det? Der er vores ben. Ja, og det bliver der. Ja, det bliver der. Det er mega mange, ikke? Ja. Og så skal der, så vender vores bil så simpelthen rundt. Mikkel gik lige. Og så vender bilen sådan her. Så holder han fast i hovedspejlet. Ja, det var ret vildt, det du er enig med. Og så lander den her. Ja, så kan man se, om han vinder. Og så lander den der. Og så kommer den der bil. Ja. Sådan, hvor det bare lige i det midt af det hele. Og så skete det der. Så ryger vi ud af bilen. Ja. Skal vi prøve at Og se den slår igen? vores hoved. Skal vi prøve at se den igen? Nu har jeg set det for noget. Ja, det var ret vildt. Ja. Nu prøver vi at lave en anden en. Ja, det er meget lavet den. Det er meget lavet den her. Prøv at lave en helt vild en. Så vild. Jamen, jeg skal vælge den der. Det finder ud af sådan en tid. Nå. Vi bruger den der bil, er du enig? Nå, fordi den går bare i stykker. Okay, vi viser den her bane 2 gange. Med en varevogn og med den her racerbil. Okay? Ja, vi starter lige med racerbilen. Bruger den, så sagde ej. Den er meget skrøbelig. Så Det ved jeg. Det er derfor, jeg synes, den er sej. Men, Nej. og jeg er klar. Og lækker lige nu, men det skal ikke tage. Er I klar? Men I glemte ikke lige os? Skulle vi ikke vinde? Jo, nå. Ja, det var bare lige den. Nu skal jeg se det med en varevogn. Der ser det meget vildt ud. Ja, meget. Meget vildt ud. Det kan også være, at det ikke sker. Ja. Men en gang tror jeg, den faktisk ud af vinduet. Med bilen. Ja, nu skal jeg bare så røg den ind, så var der en, der kom over. Og jeg er klar, mine damer og herrer. Nu skal I se Frederik og Mikkel stjernestund i en varevogn. Ja. Okay. Sådan der. Så er det? Så er det. Yep, det tror jeg. Og det skal vi have igen. Det skal vi lige se den på slow motion. Det skal I ikke tage. Det var lige min iPad, der faldt ned på gulvet. Mikkel, din bøsse. Hey, jeg er ikke nogen bøsse. Jeg er ikke Og kæreste. hvorfor så? Nej. Nu sprog vi lige helt op. Og sådan der. Okay. Den sprog vi lige helt tilbage fra. Sådan der og der. Og lige der. Lige. Så kan I se det. Det kommer lige nu. Der flyver han simpelthen ud af bilen. Bilen rører ind i rampen, bliver smadret, rører til plukfisk, rører Og han laver et karafspark. Ja, rører over rampen og laver der, tror jeg. Bil, hallo, der. Der lander den. Og så kører den bare videre, tror jeg. Uden manden. Tror vi. Men manden kan man godt se, den ikke er der. Så nu er det min tur til at lave en. Nå. Så lykke. Jeg vil lige tage et jordbær. Okay. Okay, så se glidbanen er her jo. Så skal vi prøve at se med en farlig en. En, som jeg bruger mest. Den her.
Skal den så... Ja, Nej, så så er det bare igen. Så den der, og så skal vi lige komme fart på. Unip. Så kommer den. Hvad er der lavet? Det var rigtig fedt. Og så her. Glidebanen. Så du det? Er det ikke fedt? Der var højere op, og der var ben. Skal vi prøve at se den i slow motion? Helt klart. Så skal vi lige til at se den i slow motion. Er I med? Ja. Og Mikkel kan ikke det med computereffekt, så jeg Det gør kan jeg da godt. Prøv at se her. Det er så fedt. Nu kører den. Lidt mere gas, Frederik. Der. Stop. Okay, spol lige tilbage. Og så, Frederik, stop. Den skal køre videre nu. Der. Så kører den lige så stille sådan her. En gas med mig. Så glider den i det her olie. Og prøv så at se Så får der. den mere fart på. Det vil sige, at den glider ud over kant. Og Så rører den op i så rams. står den stille. Kan I se det? Og så rør manden lige. Og prøv at se der. Slow motion nu, Frederik. Og bum, bum. Kan I se der? Prøv at kigge. Det der, det er en smadret bil. Ja, skal vi lige tjekke, når en anden bil kommer? Så flyver vi her. Se, der er en brækket midt over. Hvis jeg kan se det derovre. Der kan I så se, at en stil falder ud. Yep. Vi kan se ret klart ud. Nej, det er da sejt. Så der. Det er ikke helt fedt Vi er der. helt skildret. Yep. Og nu kommer det fuld gas. Der er vores bil. Sejrny. Ja, og når vi så lige har lavet den sidste bane her, så tror jeg, det bliver alt for i dag. Med AT. Næste år bliver det måske Y8 Kisi eller AT igen. Hvem Ja. ved? Måske meget skal lave en bane. Hey, det er smart at starte med at lave en bane. Ja, Hvad er det sidste, du sagde i dag? det bliver en lidt Mursten måde. Ja, mustens afslutning. Det skal jeg ikke tage af. Det er bare lige min søster. Er I klar? Så her. Er du klar med afslutningen? Hvis du troede, det var mig, så er jeg altså ikke hans søster. Nej. Det er bare en anden en. Han er en af hans venner. Jeg er bare hjemme hos mig. Så der, vi glider i mudder, og boom! Vi ses folkens. Først skal vi Hej, lige hej. se den i slow motion hurtigt. Slow motion. Okay. Er I med? Så ser vi lige, hvordan det sker. Når han rører ind i muren, så kører vi bare helt stille. Og så er det nok for i dag. Er I med? Spol lige ind til det. Og det er der. Okay, mere tilbage. Nej, ikke så langt. Ja. Pludselig bare stop. Og Stop. Nej, Der. lidt mere. Så glider han i det der. Ja. Prøv, og så stop! Bum. Kan I se det? Han rører lige igennem. Vi spoler lige helt tilbage. Sådan der. Til muren. Og så spoler vi hurtigt frem. Og tilbage. Lidt tilbage. Kan I se her? Nu kommer det lige om lidt. Hvis Frederik gider at gøre det ordentligt. Du kan ikke engang selv finde det her program, din bums. Til spole frem og tilbage programmet. Lidt hurtigere. Så glider den, og så skal den stoppe. Kan I se der? Lige igen. Så rører han igennem i det og der. der er faktisk lidt ild. Ej, det var noget lidt. Nej, det er gnisten med. Nå. Så rører han sådan. Bilen bliver smadret. Og der skal vælte. Han mister sin krop. Og nu laver vi en murstensafslutning, Mikkel. Og den fikser jeg. Med en brandbil. Yep. Er I klar til at se det? Nu kommer verdens... Han skal se der. Ja. Og prøv at se her. Så ja, mine damer og herrer. Velkommen til afslutningsballaden. Ja. Så Nu kører kommer afslutningsballaden. Vi ses. Njong. lige om lidt. Først skal vi lige lave den her. Grøn. Stop. Okay. Undskyld, det lækker lidt. Det må jeg virkelig undskylde for, hvis det ikke var meningen. Bare med computer, der står jeg lidt lang tid nu. Og er I klar? Se der. Og Mand, vi glider. Wow. Hvad sker der? Og bilen bliver overhovedet næsten ikke engang smadret. Hej, folkens.
Vi ses. Ja, tag den.